Min Cordelia. Himlen er skyfuld. Mørke regnskyer rynker den som sorte bryn over sit lidenskabelige ansigt. Skovens træer bevæger sig, omtumlet af urolige drømme. Du er blevet borte for mig i skoven. Bag hvert træ ser jeg et kvindeligt væsen, som ligner dig. Træder jeg nærmere, der skjuler det sig bag det næste træ. Vil du ikke vise dig for mig, ikke samle dig? Alt forvirrer sig for mig. Skovens enkelte dele tabe deres isolerede omrids. Jeg ser alt som et tågehav, hvor overalt kvindelige væsener, der ligner dig, viser sig og forsvinde. Dig ser jeg ikke. Du bevæger dig bestandigt i anskuelsens bølge, og dog er jeg allerede lykkelig ved hver enkelt lignelse af dig. Din Johannes.